I den her video skal I se min drømmebil til min familie. Hvis jeg havde muligheden for at tage et orlov, for eksempel på et år, og skulle afsted 5 personer, så er det lige præcis det her køretøj, der vil være det perfekte for mig. Fordi man kan være 5 personer i en van, der er under 6 meter. De burde ikke kunne lade sig gøre, men den står der. Den her van, jeg står med, det er en Furgo Plus. Og Plus, det betyder, at den er lidt højere end de normale, men den er under 6 meter. Og igen, I skal bare vente til I ser den indvendige, for det er vanvittigt meget plads. Det er jo ikke nogen hemmelighed, jeg elsker det, der hedder stealth. Altså det her med, at en van den er meget diskret, så man kan køre alle de steder hen, man har lyst til. For eksempel sådan et sted, som jeg holder nu, at man lige kører ind et sted i en skovsti eller et eller andet, og siger, nu overnatter vi her hele familien. Og når man ser den her, jeg kan godt se, at den er flot, det synes jeg i hvert fald, men så er det ikke sådan, man lige tænker, her står en autocamper med 5 personer i. Det ligner en rigtig flot varebil, og det synes jeg er genialt. Noget af det, der er vildt ved den her, det er, at den kan holde sig nede på lille kørekort. Det vil sige, at vi har en total vægt på 3500 kilo, selvom vi er oppe på 5 personer. Og det synes jeg er rigtig fedt. Og vil man ud og køre i bjergkørsel eller køre hurtigt på motorvejen, jamen så hernede under motorhjelmen, der ligger der altså 180 heste, altså fra Fiat, og den er med adaptiv fartpilot, skiltegenkendelse, regnsensor, den har det hele i, så det er ikke sådan, at man kommer til at savne noget fra sin personbil. Noget jeg ikke forstår, det er, at andre vans ikke udnytter det samme, som Furgo gør. Det her med, at de bruger Fiats originale vinduer, altså, og der kan vinduet jo også godt åbne, så når man er inde og gerne vil have luft ind, jamen så vinduet det bliver presset ind og så til side, og nu er vi altså over i rigtig glas. Det betyder, at hvis man gerne vil køre i en vaskehal, den her, den er lige så god at køre i en vaskehal som en almindelig bil. Taglurerne op ovenpå vil måske blive lidt ridset over tid, men ikke sidevinduerne. Og det er jo ikke sådan, at man har et problem med, at tagluren bliver lidt ridset. Der kommer stadigvæk lys ned, og så en gang om året, så kan man få dem poleret. Men dem her, de forbliver pæne. Og det vi har gjort, det er, at den kommer så med det her sort foliering, hvor den kører over i, så det kommer til at ligne sådan et helt sort bælte. Og det gør den bare endnu mere diskret og fed at kigge på, synes jeg. Der er lavet en ekstra detalje, og det er altså noget, jeg har fået betalt for. Det er, at den er kommet med den her foliering af skinnen. Det generede mig simpelthen, at den havde den her sølvskinne, så den har vi fået folieret, så det her bælte det bare fortsætter. Og så er vi da 100% efter min mening i forhold til det her stealth look. Jeg synes virkelig, det er flot. Bagpå er der heller ikke ret meget, der afslører, at det her, vi snakker om en autocamper, fordi her igen, det er glasruderne, altså de originale fra Fiat. Noget jeg så synes, der er lidt uheldigt, og det vil komme til at komme af, måske inden at den her video er om. Nej, det gør den ikke, men når vi er færdige med en video, så piller jeg dem af. Det er det her Furgo-logo. Altså, jeg synes, de er flotte, men igen, det afslører lidt, at det er en autocamper. De skal af, synes jeg helt klart, fordi så kommer vi helt over i det her stealth look. Noget af det, der tit afslører, at det er en autocamper, det er jo den her klap med toilet, hvor toilettet er. Men det er ikke i den her, fordi den kommer med det her Clesana-toilet, hvor den ikke behøver nogen klap. Så når man kigger her fra siden af, igen, det ligner en varebil. Noget jeg også synes, der er fedt, det er de her alufælge. Altså de her sort lakerede alufælge, de passer vanvittigt godt til den. Og den kommer på helårsdæk, altså dem her, der må køres både sommer og vinter, altså med rigtig vintersymbol fra Continental. Og jeg har været ude og køre lidt stærkt i den. De er meget, meget støjfrie. Noget, jeg synes, jeg har fået lavet på den her, som jeg synes, der er rigtig fedt, det er, at noget, der tit afslører, at det er en autocamper, det er, når man kigger ind i førerkabinen, så når vi har de her mørklægninger, i hvert fald når den står parkeret, så kan man altid se det her hvide bælte der, hvor mørklægningen ligger. Og det har vi fået folieret. Prøv at se her, hvor meget diskret det er. Det kommer til at ligne en del af ruden, og det synes jeg er fedt. Noget, jeg ikke har fået monteret på den her, som jeg synes, der er nødvendigt, det er lige ovenover skydedøren her. Altså heroppe, der kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi fik den her regnskinne. Altså det er en meget, meget diskret regnskinne, sådan når det regner, at vandet det render ud til hver sin side og ikke render ind i kabinen. Og den er meget diskret. Oveni, så ligger der en lille diskret lysskinne i den, så når man holder sådan et sted om aftenen og har brug for at få noget lys ved siden af bilen, jamen så tænder man bare den. Det er ikke en, der er særlig dyr, og den burde have været standard på den her bil. Men ja, det må vi have eftermonteret senere. Hvis I lægger mærke til det, så er der ikke noget indgangstrin på den. Og igen, det er jo noget af det, der afslører, at det er en autocamper. Tit så har autocamper det. Og de Furgo, vi har solgt af dem, nogle af dem har vi fået monteret
trin på, og andre de har valgt at sige, at vi vil meget gerne have det her stealth look, fordi det er det, den er god til. Jamen, så har de lavet være, og så har de haft et lille trin, de har taget med en gang imellem, når de skulle holde længere tid. Men der findes en løsning, der er ikke bare genial, den er fuldstændig fantastisk, og det skal jeg lige prøve at vise jer. I stedet for den normale løsning, hvor vi har det her tuletrin, som stikker ned og skal man sige, rimelig meget afslører, at det er en autocamper, vi snakker om, jamen så kan man få det her trin, og det er jo svært at se, fordi det sidder op under bilen. Prøv lige at se her. Automatisk, når jeg åbner døren op, så kommer det simpelthen ud på den her måde. Og det kommer med lys, altså ned på trinen, så når man stiger ud, man kan se det. Og lige så snart jeg lukker igen på den her måde, så kravler det op under bilen. Det er da genialt. Det er heller ikke nogen billig løsning. Fedt, det er det. Nu må jeg jo hellere afsløre, hvordan de har fået plads til 5 personer inde i camperen, fordi jeg har set forskellige løsninger, hvor man skal lave en masse om eller noget, men ikke i den her, fordi der er virkelig nogle gode sædepladser. Åbner her, og prøv lige at se, hvad vi har lige inden for døren. Der har vi simpelthen sæde. Det kan jeg bare klappe ned, sådan, og nu har jeg mulighed for at sætte mig her og sidde. Jamen ikke bare godt, jeg sidder rigtig godt. Altså det er virkelig et godt voksensæde. Hvis man så gerne vil bruge den til hverdag og komme ud og ind, jamen så klapper vi bare sædet op, og så kan det stadigvæk være der. Herover har vi køkkenbordspladsen, og hvis jeg gerne vil til køkkenet, så tager vi den her, vipper op i det her beslag, og så kan jeg ellers skyde bilen, sædet fremad, og så kan jeg åbne op sådan her, og nu har vi masser af køkkenbordsplads. Altså jeg synes virkelig, det er genialt med det her sæde. Og hvis man tænker, nej, jeg gider ikke at have sædet, nu skal vi kun 4 personer afsted, så kan man tage sædet ud, og så har man ikke den her ekstra sædeplads. Det er rigtig godt tænkt. Furgo, de har været på rov, de har været ude at tyvstjæle noget. De har været ude at stjæle Californians, altså VW Californians, geniale løsning i forhold til bordet, fordi min California, der har man bordet i skydedøren, og jeg forstår ikke, hvorfor andre vanemærker ikke gør det samme, fordi det er simpelthen gratis plads. Men det har Furgo gjort, og det der er genialt, det er, at jeg lige kan trykke på en knap herinde, sådan her, så løsner vi bordet, sådan, skal jeg se, sådan, nu fik jeg det ud, uden at... Og så har vi simpelthen bordet med, og det skaber jo bare, at man får noget ekstra plads om bagi, og det er meget let at klappe ud, sådan her. Og så kan I godt se fra tanke til handling, fra at man lige pludselig sidder sådan et fantastisk sted her, får sine 4-5 stole ud og sidder og hygger sig. Det tager ikke lang tid. Nu skal jeg prøve at vise jer bilen indvendigt, men det kommer til at ske udefra først, fordi det fortæller lidt om, hvor geniale de har været i deres indretning. Prøv lige at åbne den her dør op først. Og det, der er fedt her, det er, I kan se den her kasse, fordi inde i de kasser, der har vi simpelthen stole til at ligge. Så i stedet for at bruge pladsen inde i camperen, så hænger de her, og det er sådan, jeg kalder det lidt gratis plads. Og det er egentlig bare at trække stolen ud på den her måde. Og det er for et mærke, der hedder Westfield, så det er altså en god kvalitetsstol. Og så har vi allerede stolen igen. Det er jo ikke sådan, at den ligger oven på en masse bagage, og man skal lige flytte rundt eller noget. Det har sin plads. Og i sådan en type camper som den her, så er det noget af det, der er allervigtigst, hvis man skulle rejse afsted i mange uger eller mange måneder, hvis man vil det, det er, at alle ting har sin rette plads, og man ikke skal flytte rundt på det hele tiden. Og det her, det er virkelig en god løsning. Noget, der skal til, hvis man skal bruge den her som jordomrejse, eller skal bruge den til noget rigtig vildt, det er, at den er godt isoleret. Og den her, den er isoleret med noget, der hedder Kiflex. Altså det er en isolering, der er ultra godt isolerende. Det vil sige, at man kan tage på decideret skiferie i den. Og sammen med gulven, den er i det her PPX-isolering, så den er også, det er også rigtig godt isoleret. Og jeg ved ikke, om I kan se nogle af kvaliteterne. Prøv lige at se med det her alu, hvordan det hele det er bukket op over. Og materialerne, når vi snakker på dem, altså de er meget faste. Altså deres samlekvalitet, den er ekstremt høj. Altså det er sådan et, jeg plejer at kalde det, den er en håndbygget camper, og det er det, man kan mærke, når man kommer ind i den. Altså kvaliteten er ekstremt høj. Camperen, den er meget fleksibel. Hvis man siger, man måske er 5 personer, men en gang imellem, at der kun skal 4 med, jamen det er ikke sådan, at tænker man, okay, nu har vi 1 soveplads her, vi har 2 heroppe, og så er der altså også 2 faste sovepladser fremme. Men det man kan gøre, det er, at man let kan lave den om til en 4-personers camper. Det eneste, der sker, man gør, det er, at man tager bare lige den her madras, fjerner. Nu lægger jeg den lige herop, den skal man jo så lade blive hjemme. Og så fjerner man simpelthen den her bund også. Og så kan I se, så får vi lige pludselig et ekstremt stort bagagerum. Det er klart, når man er 5 personer afsted, så skal man rejse en lille smule kompakt. Men igen, det er en camper på under 6 meter. Og jeg er helt sikker på, at det nok kan lade sig gøre. Jeg har hørt folk, der er 4 personer afsted i California, og her er der altså meget mere skabsplads, og det kan lade sig gøre.
Og hernede har de også lavet ekstra plads. Altså der er masser af plads hernede, hvor man også kan have ting. Og vil man bruse, for eksempel sådan et sted, som man står her, hvor man tænker, der er meget fredeligt, og her kan man godt stå for sig selv, jamen i stedet for at bruse inde i camperen, som man sagtens kan, selvom man er 5 personer afsted, jamen så ligger der bruseudtag som standard på den her. Og i forhold til at køre rundt fra sted til sted, og man har problemer med gas, jamen den her, den kører på Webasto dieselfyr herinde. Så det vil sige, at det eneste, der skal til for at få varme, det er at fylde diesel på tanken. Jeg håber, I kan fornemme, hvor meget plads der er inde i den, fordi der er virkelig, virkelig meget plads. Igen til 5 personer. Jeg synes, det er vildt, hvordan de har lykkes med det. Og her har vi altså en sædeplads, hvor man uden problemer i min størrelse kan sidde der, og hvor man føler, at man ikke sidder presset på nogen måde, og jeg sidder virkelig godt. Og hvis man siger, nu skal vi også sidde 5 i sædegruppen, så er der som sagt 2 sædepladser derovre. Det skal vi nok komme nærmere på. 2 herhen foran, altså i førerkabinen. Og det der så sker, når man skal sidde og spise, fordi det er den næste ting, uden at man skal til at begynde at lave en masse om eller noget som helst, jamen så kører vi ellers bare bordet ud, og det er altså et ret stort bord. Og nu kan jeg sidde og spise her, eller jeg kunne hoppe herover og sidde og spise her, eller jeg kunne hoppe over og sidde over i sædegruppen. Altså alle 5 kan sidde rigtig godt. Den her stol, den har en ret genial detalje, som jeg har set nogen, faktisk YouTubere lave, hvor de tager stolen ud, og så bruger den til noget andet. Men det kommer I lige til at se. Noget, der er genialt ved camperen, det var det, jeg viste jer med, at vi havde bordet i døren. Vi havde de der 2 stole om bagved. Men vi skal jo have 3 stole mere med. Hvorfor ikke bruge den her stol? Og det er jo det, de gjorde, fordi man kan få et beslag, eller lave et beslag, hvor man lige kan klikke det på stolen, hvis man vil have stolen med udenfor. Og den er ret let at få ud af bilen, så det er ikke sådan noget, man skal bøvle med. I kan prøve lige at se her. Jeg gør egentlig bare det, jeg løsner beslaget herinde. Sådan. Og så kan jeg egentlig bare lige vippe den op på den her måde. Sådan her. Og nu kan jeg tage stolen med udenfor. Sådan her. Og nu har jeg lige pludselig ikke bare en god stol at sidde i ude. Jeg har den bedste, og det er ikke sådan, at man kan få armlæn og det hele ned her. Her kunne jeg godt bruge, eller det kunne godt være min stol, hvis vi var afsted, fordi den sidder man virkelig godt i. Og så får vi endnu mere plads ind i bilen, når man skal være i den. Og om aftenen, så er den let at klikke på plads og sætte tilbage igen. De 2 selepladser her, det har sådan en godt tilbagelænet sidestilling. Det vil sige, skal man sidde lang tid her, så sidder man godt. Det er klart, det skal ikke være 2 voksne mennesker, der sidder her. Det er til 2 børn, men så har man virkelig 2 gode siddepladser. Og jeg ved ikke med jeres børn, men en gang imellem, når vi er 5 personer afsted, så er der nogle af vores børn, der godt kan være lidt uvenner. Og der er det altså rigtig rart, at de ikke sidder 3 på stribe. At man en gang imellem vil sige, jamen nu er der en, der sidder derovre. Og det er ikke en eller anden bagudvendt sele, som man ser mange gange. At alle sidder og kigger frem, så der er ikke nogen, der bliver køresyge på nogen måder. Ved at vanen den er lidt højere end normal, det betyder, at de har fået plads til den her drop-down-seng, som ligger lige ovenover. Og jeg er 1,80 meter. I kan godt se, at jeg har fornuftigt med lofthøjde ovenover den her seng. Og det der er genialt, og det er der, hvor den er helt speciel i forhold til alle andre vans, det er jo deres geniale løsning, det her med, at de har pakket både badeværelse og bruskabine ind i væggen. Og det gør, at prøv lige at se, hvor meget plads jeg har her. Skal man være 5 personer og skal komme omkring hinanden, det kan man i den her. Og det er ikke normalt. Og det er det, der gør, at jeg tænker, at man godt kan leve i den, for eksempel et år eller et halvt år, når man ligger og kører rundt. Den her, der får man ikke klaustrofobi på nogen måder. Hvis man skal bruge sin vane så lang tid og bruger den hver dag, for eksempel i et helt år, jamen så er materialer, det er vigtigt, så den kan holde til at blive brugt i hverdagen. Og noget af det, de gør, det er de her materialer, det her det er corian. Altså det her hårde materiale, der kan holde til rigtig, rigtig meget. Og det er her, det er her, det er der, og det er rundt omkring vasken. Hernede har de blevet nødt til at spare en lille smule. I kan se, der er 2 kogeblus, og der er en vask. Men igen, det er for at få så meget luft herinde som overhovedet muligt. Og jeg tænker, at det her bordplads, det kan man nok godt bruge. Det er klart, har man brug for endnu mere, så må man tage det andet bord i brug herover. Det, der er vigtigt i en vane, det er at udnytte alle kvadratmeter, altså helt ned til mindste detalje, og det har de gjort i den her Furgo. I kan prøve at se de her skuffer i køkkenet. Prøv at se, hvor langt man kommer ud, og hvor dybe de er. Altså den her også, der er virkelig meget plads, og så kommer bestikskuffen herop. Og ned under sædegruppen, i stedet for at man skal til at klappe det hele op, det er også igen med det her udtræk. Og det er altså med sådan en rigtig lækker soft close. Altså når man lukker her, så siger det altså lige klik. Og igen, det er noget, der fortæller noget om kvaliteten. Altså de her, når man trækker ud, altså det er nogle ordentlige beslag, så de kan holde til at blive brugt dag for dag.
Pladsen den fortsætter herhen af. Et pænt dybt skab her, godt med højde. Og så prøv lige at se det her skab. Det er virkelig noget, man kan bruge til noget. Altså med masser af dybde herind. Køleskabet, igen, det er lykkes for dem at få det op i højden. Ikke et eller andet, man skal ligge og kravle nedenunder. Altså højt køleskab, kompressorkøleskab, der kører på 12 volt. Det vil sige, igen, ikke noget, der bruger gas. Så varmen på diesel, køleskabet på 12 volt. Og så er vi altså godt hjulpen. Herinde, mere skabsplads, altså et stort hængeskab her, hvor man kan have tøj. Var det min vane, så havde jeg nok sat nogle hylder i, fordi det er typisk sådan noget tøj, man har med. Og så har man endnu mere plads. Og det fortsætter over modsat et hyldeskab her, med masser af dybde, godt med plads. Og nedenunder et hyldeskab igen, masser af dybde og masser af plads. Men det er der også brug for, fordi når der skal være så mange sovepladser, så er der altså ikke mulighed for at lave overskab herop. Så på den her måde, at de har fået det placeret alle mulige andre steder, det er der virkelig brug for, og jeg synes, de har sluppet rigtig godt fra det. Øverst heroppe, der har vi en dobbeltseng, og det er her, hvor der skal ligge 2 børn. Altså længden på den er lige omkring 1,70-1,75. Mere kan man ikke ligge, medmindre man selvfølgelig kun skal ligge 1 herinde. Og så har vi jo en kongeseng herinde, hvis man kun er 4 afsted. Men skal man 5 afsted, så er det her de små, de skal ligge. Rigtig stor, lækker taglue nedover, hvor man får både lys og luft herned. Der er USB-stik her i lamperne, så man kan få ladet sine telefoner. Så der er virkelig, virkelig lækkert heroppe. Og jeg kunne godt forestille mig at ligge og kigge ud sådan et sted her. Det tror jeg, mine børn de vil synes, det er det fedeste. Og vil man gerne have lidt privatliv, jamen så er der mulighed for at lige at lukke af med den her skydelåge. Sådan her. Og så er der lukket helt af. Så igen, det her med, at man kan få noget privatliv, selvom man er i en lille vane som det her, det synes jeg er fedt. Nederst her, der har vi en meget bred og en meget lækker soveplads. Der havde man en stor teenager med, en voksen, så ville man ligge rigtig godt hernede. Og igen, masser af længde. Altså jeg synes fordelingen med, der er masser af luft her, og der er også masser af luft ovenpå, det fungerer virkelig godt. Når alle børnene er gået i seng hen i bagenden, jamen så skal der være sengen til de voksne, og den er lige hernede rundover. Og det, jeg synes, der er smart, det er, at de går jo tit i seng som de sidste. Og på den her måde, så kører man bare elektrisk ned. Man skal lige huske at vippe den her ned, sådan her, og så er den klar til at køre ned. Og ligger man sådan et sted, som jeg er her, jamen så har du jo muligheden for at kan ligge og kigge ud. Og der er en taglue ovenover her, hvor man igen får masser af luft og lys ind. Fordi ligger man inde i et bymiljø, jamen, så kan man jo ikke åbne vinduerne. Så har vi taglue her ovenover sengen. Og så ovenover, midt i camperen her, der har vi den her fantastiske Max-fan, kalder jeg den, åbner op. Og så kan den ellers skifte luften ud sammen med de 2 tagluer. Så selvom man er 5 personer og ligger et eller andet sted, hvor man skal være lidt diskret, så vil det virkelig fungere. Og den her, savner man mere lys i camperen, jamen så kan man tænde her, og nu er der bare masser af lys. Og så de her sovepladser. Det her, det er virkelig fedt. Altså en rigtig lækker dobbeltseng, og madrassen, den er rigtig god. Og igen, forestil jer, at vi ligger altså 5 personer inde i en camper, der er under 6 meter og kun 2,5 meter bred, som kan holde i en parkeringsbås. Og oven i det, så er der masser af plads midt i camperen, hvor man kan stå op, og man kan gå på toilet. Man kan faktisk også komme i bad. Det kommer I til at se. Men det er virkelig genialt, de har fået placeret de her sovepladser. Og igen, vi havde også 5 selepladser nedenunder, hvor man ikke sad oven i hinanden. Altså, hvordan det lykkedes dem at få lavet det her grundrids, det forstår jeg ikke, men det er virkelig genialt. Noget, der betyder noget for mig, det er jo, hvor ens telefon den skal ligge, når den skal lade om aftenen, og man vil egentlig gerne have den i nærheden af en. Det vil jeg i hvert fald gerne. Og de har fået lavet sådan en lille rum her, hvor man kan lægge sin telefon ind, eller have sin læbepomade, eller hvad man nu har brug for. Og så er der ladestik i lamperne, så der er bare tænkt på det hele. Nu kommer vi til det, Furgo de har patenteret, og det er det, der gør, at det hele det lykkes herinde, at man får den her pladsfornemmelse. Det er deres baderum, fordi det er, nu har jeg sagt genialt mange gange, men det er virkelig, virkelig genialt. Prøv lige at se her. Kør til siden, vipper op på den her måde, og så gør jeg det, at jeg kører den her ud, sådan her, og den låser herinde ved køkkenet, og så lukker jeg ellers til. Og nu kommer I til at se fra den anden side, fordi det er spændende det her. Nu er det næsten ligesom at stå ude på sit eget badeværelse. Prøv lige at se, hvor et spejl der er her. Altså, det er virkelig fedt. Vasken, den klapper man ud på den her måde, lige kører op. Og det er også lavet i det her akvarium, så det er lavet i et rigtig, rigtig hårdt materiale. Godt med plads her til sine toiletsager, så man har dem lige ved hånden. Og hvis man vil lave den om til en bruser, det skal I prøve at se, fordi det er altså ikke helt dumt.
Det, jeg synes, der igen er genialt, det er, at der er en rigtig stor bruskabine i den her camper. Så igen skal man bruge den til hverdag, holder alle mulige sjove steder og skal i bad. Det kan virkelig lade sig gøre. Brusebunden, den kommer ned her, eller brusenichen. Nu klapper jeg den ned, og den er ret stor. Nu står jeg over i den. Så har vi bruseforhænget her, og det er sådan et, der kan tåle at være vådt, uden at der kommer bakterier på den. Og den er med sådan nogle blylodder eller sådan noget metal nede i bunden, så den ikke kravler omkring en, når man står i bruskabinen. Og nu tager jeg egentlig bare og kører rundt. Nu ved jeg ikke, om I kan se, nu kan jeg ikke køre den hele vejen rundt, så kan I jo ikke se, hvordan det er. Men den ligger lige så pænt ude i kanterne hernede, så der er masser af plads herude. Så er man nummer større end mig, kører hele vejen rundt, så kan du uden problem at stå og bruse. Det er klart, det er en lille camper, eller en lille vane. Der vil komme en masse damp. Men prøv lige at se ovenover. Der har vi altså den her Max-fan. Så den starter vi egentlig bare op og beder den om at suge alt luftdampen ud. Og så er der ikke noget fugt herinde. Altså, der er virkelig, virkelig tænkt over det. Når man vil i bad eller vil stå og gøre sig klar til om aftenen, så må man jo godt have lidt privatliv og stå lidt alene. Og det er jo der, hvor den her skydelåge, som der var i begge senge, hvor man kunne lukke for, og så kan man stå i fred herude. Og det synes jeg er rart. Og når man er færdig med at være i bad, jamen så klapper man jo bare brusebunden op igen, fordi det er lavet sådan, at vandet det bare render automatisk ud. Den skal ikke stå og tørre eller noget, og så kan man stå og klæde om herinde igen. Så det er ikke sådan, at man skal hoppe ind og ud hele tiden. Den her plads midt i camperen, det gør virkelig en forskel. Når man er færdig med at bruse, så vipper man egentlig bare den her op, og I kan se dernede, der er drænet. Så vandet det render bare automatisk ned på den her måde, og klapper den væk. Så har vi et vådt forhæng her. Det er jo ikke super smart, men det er lavet sådan, at det kan stå og tørre. Vandet det render igen ned i afløbet, og så er der en varmekanal her, som kan tørre bruseforhængen. Så det er egentlig meget enkelt. Når jeg er færdig nu her, så efterlader jeg det sådan her. Og så er det, at jeg bare kan klappe det hele væk. Sådan her. Nu kan I se det fra den anden side. Kør til siden. Og så vipper jeg væk på den her måde. Og så er vi tilbage. Og nu har jeg camperen med masser af plads. Nu har vi været igennem mere eller mindre hele vanen. Og igen 5 sovepladser, 5 selepladser. Okay med skabsplads. En bruskabine. Masser af luft midt i camperen. Og et stort baderum her. Altså det fungerer virkelig godt. Der er en ting, vi mangler. Det er toilettet. Og der har de virkelig, virkelig tænkt sig om. Fordi jeg kan lige skyde lidt den her låg op på den her måde. Og så kommer det ellers elektrisk ud. Og det er ikke hvilket som helst toilet. Det er et Clesana-toilet. Det er det her, hvor det kører på poser. Der er ikke nogen lugtscener, fordi den lukker helt af. Og når den står herude midt på badeværelset, der har vi jo Max-fanen ovenover. Så når man er på toilet, så kan man let få duften ud, hvis der skulle være noget der. Og det, der er smart, det er, at den bruger ikke noget vand. Så når man for eksempel kører rundt 5 personer, så det, man har et problem, det har jeg i hvert fald, det her, når vi har været sted, det er tit, så bliver toilettanken fyldt, og så skal man finde et eller andet sted at tømme den. Her, der gør vi egentlig bare det, at der kommer en lampe, der lyser og siger, nu skal den tømmes. Og så har du jo automatisk bare poserne til at ligge hernede i den her kasse. Og det er ligesom hundeposer. Dem må man smide i restaffald, så man finder en affaldsspand og smider dem ud der. Og det er sådan nogle dobbelte poser, så der går altså ikke hul på dem eller noget. Og igen, ingen lugtscener. Det fungerer altså virkelig, virkelig godt. Vi bliver nødt til at snakke lidt teknik, fordi det er der også masser af i den. Den har et 180 amperes lithiumbatteri som standard. Den har 140 watt solceller fra Victron på taget. Den har det, der hedder en DC-DC, altså den her lader fra motoren ned på batteriet, og den er ekstra stor. Den på 50 ampere, så man kan virkelig, virkelig køre noget strøm på meget hurtigt. Og hvis man savner 230 volt i stikkene, når man ligger og frikamperer, som jeg er her, så trykker vi bare på knappen herover, så er der en klik. Nu er der 230 volt i alle stikkene, og det er 2000 watt. Det vil sige, at man kan bruge brødrister, man kan bruge airfryer, hvis man vil have det med. Man kan bruge sin fyndtørrer, man kan få lavet alle sine computer og sine ting op. Så der mangler altså ikke ret meget. Nedenunder bilen, der har jeg en knap her om bagved. Der kan jeg trykke på den, og så tømmer den automatisk spildevand af, og den er med varme i, så når man ligger og vinterkamperer, jamen så bør man ikke være bekymret for, at den fryser til, den her ventil. Man kører bare hen over det her sted, hvor man kan tømme den, trykker på knappen, og så har man tømt spildevandstanken. Altså det bliver ikke meget lettere. Og om aftenen, nu sagde jeg, viste jeg den her Max-fan med, at man kunne køre luften ud, jamen der er en fjernbetjening, så når man ligger oppe i sengen her og tænker, at vi skal have noget luft rundt i camperen, så tænder man ellers bare her, og så kører det ellers bare hele vejen rundt.
Og I kan se de her skydevinduer, altså de her glasvinduer, de har en meget genial detalje. Ligger man i Spanien for eksempel, så må man godt åbne sidevinduerne, hvis de ikke vipper ud, fordi de må ikke vippe ud på en cykelsti eller noget. Det her med, at de kan skydes på den her måde, det fungerer virkelig godt. Kvalitet, det bliver jeg også nødt til at komme omkring, fordi altså materialerne, de er massive hele vejen rundt. Når man mærker inde i vinduerne, ude i kanterne, når man kigger ned i hjørnerne, så er alt beklædt helt ned til mindste detalje. Og igen med den her Kajflex isolering, så den er rigtig godt isoleret. Og I kan prøve at se, at de har lavet sådan en meget fin løsning her, så når man skal lukke af her, så kan man lukke af om aftenen. Og hvis man vil have myggenet, jamen så kommer det ovenfra. Så det er ikke noget anderledes end en normal vane. Det er bare meget mere diskret, og så får den det her stealth look udefra. Det er ved at blive mørkt, og det her det skal nok få en ende, for ellers så kunne jeg blive ved med at snakke i flere dage om den her, fordi jeg elsker virkelig den her bil. Men jeg bliver nødt til lige at nævne nogle af biltingene, og også noget igen med kvaliteten. Altså prøv at se det her betræk, sådan noget meget slidstærkt, smudsafvisende betræk, og det er ikke sådan noget, der er kastet på, det sidder virkelig, virkelig flot. Altså man kan godt mærke, at det er det, jeg kalder en premium vane. Altså den er helt oppe i toppen af, hvad jeg har set rent kvalitetsmæssigt. Og herinde, der kan I se det her meget knivskarpe bakkamera, som vender bagud. Det kan man egentlig bare til at køre, så kan man se, hvad der sker deromme. Automatisk klima, og når bilen den er så godt isoleret, som den er nu her, så når man ligger og kører, når det er varmt, jamen så er det alle 5, der får glæde af det her automatisk klimaanlæg. Det er jo noget problem, når man ligger og kører i en stor camper. Jeg følger nogen på Instagram, hvor de ligger og kører 5 personer rundt, og jeg kan se, at de har det fantastisk, men det er en stor camper. Det her ved, at man kan køre rundt i Spanien, Italien, når det er varmt, uden at sidde og have det varmt, det synes jeg er fedt. Og igen, mulighederne, de er bare vilde. Det her, det er lidt min drømmebil til min familie, hvis jeg havde et års orlov og havde mulighed for at køre lige derhen, hvor jeg har lyst til. Jeg håber, I kunne fornemme, hvilken fantastisk bil det er, og hvad muligheder der er i den. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like, og kunne I tænke jer at se andre videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en ny video op. Godnat, og nu tænker jeg, at jeg vil lægge mig til at sove eller slappe lidt af.